Sebak, yeah. Kom så lige Sebak. Sebak, check. See you. Så jeg kan lide den her tempo her. Okay. Sebak. Nu vil jeg lige prøve at skrive sådan en moderne popsang. See you. Men det er fucking svært at rime. Så det skal bare ikke være for lang. See you. Men nu er den dag i gang. Men skal den hætte over hovedet? Skal den helst ikke handle om noget? See you. Det er sådan man skriver sangen i dag. Det gælder bare om at gentage. See you. Men hvis nu jeg bare synger ud, så kan det være, for sådan er det at lære. Og jeg lyder som ham der. I ved godt hvem det er. Rasmus fucking Sebak. Men jeg har så en kollega, og han vil sikkert rive mit hoved af. See you. Og Rasmus er i radio, for han har sådan lyst til at myre nu. See you. Men hvis nu jeg bare synger ud, så kan det være, min kollega tåler det, eller hver kommentar, der kan høre ham der. I ved godt hvem det er. Rasmus fucking Sebak. Ja. Rasmus fucking Sebak. Ja. Hvor længe skal vi blive ved med at synge Sebak? Det er sgu da røvkedeligt. Men det er bare at synge noget andet. Det er jo en satire, så du kan ikke bare synge noget sjovt. Jeg synes ikke, vi skal grine af Rasmus, for han er bare så nice. Så han er i god hold. Og når han synger ud, så lyder det som en Sebak. Ja. Rasmus fucking Sebak. Ja. Rasmus fucking Sebak. Ja. Men nu er det så blevet meget værd. For det viser sig, at det er svært. Rasmus fucking Sebaks toner giver åndedrætsinfektioner.